I seneste episode af Kongen af Premier League i går, der efterspurgte jeg intet mindre end 300 likes på videoen, for at der ville udkomme en ny episode allerede i dag. Og holy fuck, I har ikke bare ramt målet, I har fuldstændig gennemsmadret det mål. Vi er lige nu, mens jeg optager det her, er vi på over 560 likes. Det er næsten dobbelt så meget, og det bliver sikkert dobbelt så meget i løbet af dagen i dag også, og mere til end da, så bare lige først og fremmest, altså vanvittigt mange gange tak for det. Det er simpelthen det fedeste at se, der er sådan support omkring det. Så selvfølgelig, så når jeg har leveret, så er vi også tilbage med det her. Vi kan se, vi har en kamp mod Spurs, som I ved, det var her, vi efterlod det i går. Og der er altså klar til, at vi kan deltage i et pressemøde. Og eftersom det ikke er noget, eller det er noget, vi ikke har gjort i noget tid nu, så føler jeg, at vi hopper ind til det her. Vi starter ud her. Første spørgsmål. Det virker mere og mere sandsynligt, at I kommer til at spille med om mesterskabet, sådan som I bliver ved med at overpræstere. Wow, wow, hey, overpræstere. Hey, viste respekt. Har holdet det, der skal til for at fortsætte? Sorry, for at fortsætte de flotte takter. Okay, vi kan svare, vi fortsætter i samme bane. Jeg håber, at hele truppen kommer i spil. Vi er nødt til at forsøge. Det vil sige, at vi er nødt til at forsøge her. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, men vi er nødt til at gøre forsøget, og det er selvfølgelig også klart. Altså, ja, det er ikke fordi, jeg regner med, og det er ikke fordi, nogen havde forventet af os, at vi ville vinde trofæet i sidste ende alligevel. Men altså, når vi alligevel er så langt med, så hvorfor ikke bare give et ordentligt skud? Så selvfølgelig kommer vi til at gøre vores bedste. Men spørgsmålet er selvfølgelig, om det rækker hele vejen. Det får vi at se jo. Chelsea vandt den seneste kamp komfortabelt med 2 mål. Tror du, at det vil skade moralen hos Tottenham Hotspur? Okay, lad os se her. Hvis de ikke er bange, bliver det snart spicy. Drengene spillede godt, eller vi bør fokusere på hårdt arbejde og effektiv træning. Her giver det selvfølgelig mening at gå med det sådan lidt mere kedelige svar. Vi bør fokusere på hårdt arbejde og effektiv træning. Det var en god indsats. Vi bør dog fokusere mere på at arbejde hårdt og træne effektivt, og mindre på modstanders moral, og det er også rigtigt nok. Altså, vi skal bare ud. Jeg ved godt, det lyder så typisk at sige sådan. Basically, alle e-Superliga-spillere siger det her i deres interview inden kampen, men man er så god at spille sit eget spil. Og længere den faktisk ikke. Man kan ikke gøre det på modstanders præmisser hele tiden. Det kan man selvfølgelig blive nødt til nogle gange. Ikke i den her kamp her. Det har været noget af en rutsjebanetur for dit hold på det seneste, rent resultatmæssigt. Hvordan har du oplevet det som træner? Hey, faktisk et nyt, anderledes spørgsmål for en gang skyld. Og jeg er stor fan af det, også fordi at det giver faktisk mening. Fordi vi har tabt nogle kampe, hvor vi ikke skulle have tabt. Og så lige pludselig er vi kommet igen og har vundet lige pludselig. Det er ligesom fuldstændig ligesom i virkeligheden. Vi kan svare, jeg er skuffet. Okay. Det vil jeg så ikke sige. Mine spillere forbedrer sig snart, eller vi skal nok vise, hvad vi kan. Jeg vil sige, at vi skal nok vise, hvad vi kan. Jeg er 100% sikker på, at vi snart får peget formkurven opad og får vist alle folk, hvad vi kan. Og selvfølgelig, altså det, altså man kan sige, efter en lille periode, hvor det gik skidt med resultaterne, lige siden der de seneste par kampe her, er det bare pum, fløjet op fuldstændig. Så selvfølgelig skal vi jo bare ud og kæmpe endnu hårdt for det. Og så er det simpelthen blevet tid, mine damer og herrer. Det vi alle sammen har siddet og ventet på, det er altså det her topopgør, rivalopgør, derbyopgør. Det har det hele mod Tottenham Hotspur på udebane her, hvor vi selvfølgelig spiller verdensklasse, som jeg sagde i sidste episode, fordi det er trods alt er et top 6 hold, det er et af de store hold, så nu prøver vi at se, hvordan det fungerer. Og en endnu federe ting, for første gang i, jeg ved legit ikke hvor lang tid, så kan vi rent faktisk stille med fuld stærkeste holdopstilling, uden at der bare er én spiller, der var bare en lille bit smule træt. Det er fordi, der har været en lille break op til kampen her. Jeg ved ikke, hvorfor der var det. Jeg kan ikke engang rigtig huske det. Jeg ved ikke, der har måske været, jeg tror, der har været Carabao Cup, der har været et eller andet i hvert fald, som ikke har været en del af, desværre. Eller, jeg ved ikke, om jeg ved ikke engang, om jeg skal sige desværre, fordi det passer mig faktisk fint nok. Fordi prøv at se det her. Altså, Kepa, Trent, AC, Rüdiger, Tejes, Kante, Jorginho, Kovacic, Sancho, Havertz og Batshuayi. Det er som musik for mine ører, altså ikke en eneste af dem er bare en lille bitte smule træt. Alle er fuldstændig klar, fedt, klar til at spille. Det kan bare ikke blive bedre. Og jeg er så excited for den her kamp, som vi bare hopper ind i med det samme. Er det fint spil det her, Sancho? Over til højre skøjten. På afslutningen af stedet, første afslutning i kampen der, kommer for os, at jeg blev en lille smule farlig. Bare op på ham der. Ja, og det giver pote der. Vi satser meget højt op på banen. Og så kører vi her. Batshuayi kan måske komme ned imod målmand. Det kan faktisk godt her. Prøver den low driven. Og den her gang, så virker den. Vi har ikke altid haft succes med den i år. Men, eller i år siger jeg, som om at, ja, I ved hvad jeg mener. Vi har ikke rigtig haft succes med den her karriere her i hvert fald. Men her der virker den faktisk. Og alt sammen på baggrund af, at jeg
satte sig nærmest alt med Rüdiger. Det er måske lidt farligt at gøre. Jeg løb spurtet bare op med ham og vinder faktisk bolden, hvilket kan sætte et hurtigt angreb i gang. Fanger Spurs fuldstændig ud af balance, og Michy Batshuayi, ja, den mand, han er faktisk brandvarm lige for tiden. Han kan jo bare løbe igennem det hele, og den der afslutning, der er simpelthen ikke noget at komme efter. 1-0 til os. Ah, det er godt spillet. Rigtig godt spillet frem til Eriksen der for afslutning af sted. Første gang Spurs viser tænder. Skal lige en sidste chance til os her. Inden halvlejen. Vi ser. Ja, det er faktisk et godt løb, han tager ellers. Jorginho, men den kommer ikke rigtig frem til ham. Det kunne lige være, han kunne nå at få den med der. Bliver dog fløjt af til halvlej her. Og 1-0 til os med. Ja, der har været et par chancer i begge ender. Ikke noget stort. Det er også der har haft den eneste sådan rigtig store chance, hvor Michy kommer igennem en mod en mod keeperen, som han selvfølgelig også scorer på, som han skal. 1-0 til os her. Og så langt så godt et eller andet sted. Jeg føler egentlig, det går okay. Det er ikke fordi, altså igen, vi udspiller dem jo ikke på nogen som helst måde, men det selvfølgelig fortjener, at det også der er foran, som jeg også kunne se på afslutningsstatistikkerne der. Spørgsmålet er, så om vi skal ændre noget, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvad der skulle være logisk at ændre her overhovedet. Så jeg tror sgu egentlig bare, at vi kører egentlig bare videre herfra. Ja, der er gået 60 minutter her, der er sgu ikke sket mere siden før. Folken går faktisk bare meget frem og tilbage, så nu tænker jeg, at det giver mening at lave en udskiftning. Og jeg vil egentlig gerne se, hvad Pulisic, fordi han er desværre en, der ikke kommer til at spille særlig meget med den her formation, vi kører her. Jeg vil gerne se, hvad han måske har tilbud på den her offensive midt, fordi det kan være, han godt kan spille den. Jeg så også nogle i kommentarfeltet i sidste episode, der faktisk foreslog angriberpladsen. Det kunne sikkert også godt komme i spil på et tidspunkt. Men jeg tror, vi kører faktisk bare en tripleudskiftning her med Pulisic op på offensive midt. Vi kører Tammy Abraham ind i stedet for. Det må næsten være en Michy Batshuayi, fordi det kommer primært til at være de to, der skal kæmpe om pladsen, fordi Kai Havertz er mere eller mindre sikret sin angriberplads. Og hvis vi så bare kører en Loftus-Cheek ind i stedet for en Jorginho. Igen, det er også bare for at rotere meget, så vi sørger for, at spillerne ikke, altså at de kommer til at miste alt for meget fitness, fordi vi går et meget tæt program i møde nu her, så det er meget vigtigt at rotere så meget som overhovedet muligt. Så kører vi her til Jes. Masser af plads derude. Det er selvfølgelig også klart, Spurs er nødt til at sætte en lille smule. Perfekt time aflevering til Tammy Abraham. Ligger den ind til Loftus Cheek, og så skal der lukkes og slukkes her. Og det gør der også. 2-0 til os. Let's go. Og det er selvfølgelig klart, at når Spurs er nødt til at angribe, så bliver de også fanget på kontraangrebene her, som vi så til gengæld også fuld credit til os her udnytter til det absolut fuldeste her igen. Thijs bliver sendt afsted. Kan ikke ligge en bedre aflevering nærmest i dybden til Tammy Abraham. Og Tammy Abraham uselvisk ligger den bare lige på tværs til Loftus Cheek, der får det absolut letteste opgave nogensinde i hans liv, og faktisk bare sparke den der i kassen fra 5 meter ude, hvilket han heldigvis også gør, og egentlig også lukker kampen her. Skulle vi måske lige have tredje mål med her? Det kunne da være meget sjovt at se rigtig godt ud på resultattavlen også. Spiller den igennem her meget fint. Ah, okay. Bliver taklet sidste ende, men det er fuldstændig ligegyldigt, fordi det er os, der kommer hjem til Stamford Bridge med de 3 point i bagagen her. Stensikker slår Spurs 2-0 på udebane, ligesom vi gjorde det i virkeligheden i præcis den samme kamp her, og faktisk nærmest ligesom i den kamp fuldstændig udspiller dem, dominerer dem på alle mulige forskellige punkter, og alt der virkelig blev sparket i kunderne lige der af Kovacic meget, meget hårdt. Godt, det bare er et spil. I hvert fald som sagt vinder 2-0 her, og wow, det er det eneste to highlights, der er åbenbart okay, fair play, men igen, det var da ikke fordi, der var så meget andet igen. Ja, altså, I kan huske, jeg afsluttede første halvleg med at sige, at der har ikke været så meget. Det absolut eneste, der skete i anden halvleg efterfølgende, det var, at vi scorede til 2-0 og lavede 3 udskiftninger. That's it. Så. Hey, I'll take it. Jeg føler egentlig for, bare lige for at vise jer det frem en gang her, fordi igen, så er det vigtigt for mig at understrege, at ja, selvom jeg ikke viser det og tager det med i videoerne, så træner jeg i hvert fald, jeg vil sige, nogle gange er det måske, nogle gange så glemmer jeg at gøre det, men oftest så gør jeg det selvfølgelig den ene gang om ugen, som man kan træne spillerne, og jeg skiftede sådan en gang til det nogle gange, så vælger jeg 5 spillere, og så bliver jeg bare ved med at trykke trekant, I ved, for at indlæse tidligere sessioner, og så gør jeg bare det nogle gange, og så lige pludselig skifter jeg de 5 spillere ud med 5 nye spillere osv. Det jeg kan gøre her, bare lige for igen at vise jer det, det er, at de 5 jeg kører med lige nu, dem har jeg kørt med en enkelt gang, og nu kører jeg så med dem anden gang her, det er altså først og fremmest her Tammy Abraham, det er Sancho, det er Mount, James og Pulisic, hvor det er sådan en blanding af spillere, der selvfølgelig er førsteholdsspillere, men også spillere, jeg ved, at der måske kan blive vigtige senere hen i karrieren her. Selvfølgelig først og fremmest Sancho, han er jo vores store stjerneskud, lige ved at komme op på den 86 rating. Tammy Abraham er en spiller, som jeg elsker så meget i virkeligheden, og så gerne vil have, at han kan blive en vigtig del af holdet i
ind i karrieren her, fordi det har han ikke rigtig været indtil videre. Derfor træner jeg ham. Mason Mount kommer til at få flere kampe i fremtiden, men for nu så må han selvfølgelig holde sig på bænken der. James er lidt svært, fordi han kæmper med Trent om pladsen, men han får da selvfølgelig spilletid så ofte, som jeg kan sørge for det, fordi igen, jeg kan også rigtig godt lide Reece James, og så selvfølgelig Pulisic. Den er lidt svær lige nu, fordi igen, Pulisic, det er svært at se, hvor han skal passe ind på holdet henne, men det er måske en, man godt kunne finde på at tage ud af den her i hvert fald igen. Men igen, jeg skifter bare en gang imellem, og det er ikke fordi, der er noget specielt, jeg sørger for, at de træner. Jeg vælger egentlig bare noget, som jeg synes er sådan okay mening. For eksempel, Tammy Abraham får lidt bedre afslutninger og hovedstød og sådan noget der. Det giver meget god mening. Sancho får lidt mere boldkontrol, dribling, adræthed. Og Spurt for den sags skyld er fire ting, som han sagtens kan bruge, og som han allerede er ret højt i forvejen. Så det er bare nogle sådan lidt tilfældige ting, jeg giver, som, ja, som sagt, giver sådan okay mening. Så vi prøver selvfølgelig bare, som vi plejer at gøre, simulere alle. Vi får altså, wow, okay, fuck hvor sjovt, jeg lige vælger at vise det nu, fordi normalt, så plejer jeg, at få sådan C, B, D, nogle gange F, og så vælger jeg at vise træningen for en gang skyld, og så får jeg bare A, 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 B. Men A, det er fair play, altså jeg brokker mig ikke. Jeg føler egentlig, at jeg burde gå mere op i det her træning her, altså som I kan se det der med at sætte nogle flere af dem her, så jeg kan vælge flere forskellige og sådan noget, der opretter nogle forskellige træningspas. Det er ikke noget, jeg gør sådan sindssygt meget i, det vigtigste er bare, at jeg vælger nogle spillere en gang imellem. Jeg ved godt, man kan gøre mere ud af det, og det er måske også noget, jeg burde kigge på lige nu, men det kan jeg tage på et andet tidspunkt, men for nu vil jeg egentlig bare lige vise jer sådan, at altså, jeg gør det lidt ud af det i hvert fald. Og så er vi mindtanden kommet til det her, mine damer og herrer. Første kamp nogensinde i Kongerne Premier League for FIFA 20-versionen i hvert fald, hvor jeg skal prøve at sætte sværhedsgraden op på legendarisk. Og det bliver altså mod Southampton her, hvor vi tabte 2-0 på hjemmebane i virkeligheden til. Det skal altså gøres op for her. Det bliver dog rigtig, rigtig, rigtig svært, fordi, well, først og fremmest fordi det er legendarisk, vi sætter den op på, men for det andet, prøv lige at tjekke den holdopstilling der. Det er fordi, at som I ved, så er det her juleprogram her, der er sindssygt pakket. Der er vitterligt kun 2 dage mellem den her kamp her, og så vores topkamp mod Arsenal, hvor jeg selvfølgelig, altså Arsenal ligger nummer 1 lige nu i ligaen her. Dem er jeg nødt til at slå, derfor stiller jeg, ja, altså det er næsten fuldt ud, reservehold her. Med selvfølgelig har vi Kepa på mål, men ellers så har vi Reece James, Zuma, AC og Emerson nede i forsvaret. Igen, kun en af de spillere er fastmand på holdet, det er AC. Så kan vi Bakayoko, vi kan lade Cheek, Mount og Kovacic på midtbanen. Her er det kun Kovacic, der er fastmand. Op foran har vi altså Batshuayi og Pulisic. Batshuayi, den eneste deroppe, der er fastmand. Og vi prøver med Pulisic så på angrebet den her gang. Igen, tak til dig. Skud til dig, der foreslår, jeg skulle prøve at gøre det. Det var egentlig et meget fint forslag. Så nu prøver vi at se, om han kan fungere deroppe. Og selv min bænk, altså den er I næsten nødt til at se. Selv min bænk, det er selvfølgelig lige Tays, men ellers er bare Tomori, Van Ginkel, Gilmore, Hudson-Odoi, så selvfølgelig også lige Tammy Abraham, I kan se herude. Altså, jeg har sørget for at spare alle, der kan spares overhovedet, fordi at Southampton er selvfølgelig et hold, som jeg har lettere ved at slå med det her hold her, end hvis jeg skulle stille det her hold mod Arsenal i hvert fald. Så det er ikke den fedeste situation, men vi er selvfølgelig nødt til at gøre det, vi kan for det, og så sørge for igen også at skifte ud rimelig sådan stabilt i kampen her, og sørge for, at de spillere, der ser bare en lille smule træt ud, kom ud med dem med det samme, fordi de skal være klar mod Arsenal allerede om 2 dage igen. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. I hvert fald som sagt, første kamp på legendarisk. Lad os bare hoppe direkte ud i det. AC her lægger den ind til en Kovacic. Lad os bare prøve afslutningen. Okay, en halv time spillet. Det der var første afslutning i kampen. Ja. Det siger lidt om, hvordan kampen er forløbet indtil videre. Det er godt spillet, det her. Hvem har vi med os? Vi har en Pulisic. Ligger den i dybden til Loftus-Cheek? Hvorfor ligger han den på den side? Kan vi nå en sidste chance? Det kan vi måske. Det kan Southampton måske til gengæld. Det vil vi heller ikke have. Dommer, vi fløjter af her. Vi fløjter af her, dommer. Ja tak, okay. Ja. Jeg føler næsten, at det her set indtil videre snakker vist rimelig højt og tydeligt for sig selv, eller taler rimelig højt og tydeligt for sig selv. Vi simpelthen spillede en hel halvleg. Der har været, og jeg mener det helt seriøst, der har været en afslutning i kampen. Det var den, I så med Kovacic, som var så langt forbi målet. Altså prøv lige at se det her kamp. Det er sikkert, når der sikkert står, der har været flere skud i kampen. Det har der altså ikke, og det kan jeg også se her. Og det var lidt det, jeg frygtede for ved at sætte den op på legendarisk, fordi
problemet er, at jeg har ikke noget, jeg har ikke sådan, altså selvfølgelig, er det, altså jeg kan tydeligt mærke forskel, jeg kan tydeligt mærke, at modstanderen er meget bedre, de spiller meget klogere, meget hurtigere, lidt farligere i deres spil, altså måske en lille smule mere direkte, men det er, ikke, det er jo tydeligvis ikke, fordi jeg har et problem med at forsvare imod det. Hvad jeg til gengæld har et problem med, det er, at jeg kræver noget som helst overhovedet. Lige snart jeg har bolden, så... Ja. Der er ikke rigtig sådan... Jeg prøver at sætte et par løb i dybden, men det, I kunne se, der er faktisk lige, når jeg blev faldt til halvleg. Det, sådan, det var typisk mange gange, det der skete i første halvleg. Det er, jeg prøver sådan en oldvæng, der måske ligner noget, der kan blive til noget, og så... Nej, faktisk ikke alligevel. Så 0-0 her ved pausen her, og... Igen, der har virkelig ikke været noget som helst. Det har været en røvsyg kamp. Det har gået frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Og når så, jeg ved godt, der stod Southampton primært havde bolden, og det er også rigtigt nok, men det er fordi, det bare spiller den rundt ned i forsvaret. Så det er lidt, det er lidt kedeligt, og det er faktisk ret ærgerligt nu, hvor jeg vælger at sætte sværdsgræn op. Men okay, vi skal have en udskiftning her, og jeg synes, den åbenlysende at gøre, det er selvfølgelig at skifte en Hudson-Odoi i stedet for Mason Mount på offensiv midten, som ikke har haft en specielt god kamp overhovedet. Det er svært at se lige præcis, hvad Mount skulle kunne, eller hvad Hudson-Odoi skulle kunne tilbyde her, men det er i hvert fald en frisk spiller ind, og så må vi se, hvad han kan. Fint spil, der her, Pulisic. Ja, vi har ham sgu faktisk igen, Pulisic. Ja, ja, han er igennem her, Pulisic. Skyder bare direkte på mål der, og vi får ikke rigtig nok fejl i bolden der. Det er faktisk, for første gang kommer vi igennem med et godt angreb der. Jeg føler ikke rigtig, at hans first touch bliver så godt, Pulisic. Jeg vil gerne have haft, at han tog den med lidt fart, i stedet for at lægge den egentlig bare af til et skud, som, ja, det er godt. Det kunne vi have fået meget mere ud af det der. Stærkt det her, Pulisic. Jeg har set Loftus-Cheek. Ja, vi kører sgu egentlig bare på den. Hvem vi har med her, det er selvfølgelig så et andet spørgsmål. Ligger den tilbage til Reece James her? Kører stadig med den, Hudson-Odoi. Kovacic her. Spørgsmålet, om vi kan få den lige fødderne på en Batshuayi der. Det kan vi faktisk godt. Får vi en rund Batshuayi og bare ikke kraft nok i den afslutning, desværre. Så det er da rigtig irriterende, ikke? Prøv at lægge mærke til... Okay, nu gik det så væk. Der var spillet... Nu vil jeg bare lige forklare det her. Der var spillet 31 eller 91 minutter og 32 sekunder af i alt... Ja, der var 90 minutter, og så lagt 2 minutter til. Det vil sige, der er sådan 30 sekunder inde i kampen tilbage. Det vil sige, sådan 3 sekunder i virkeligheden. Lige siden den chance, vi havde med Pulisic, friløberen, i starten af anden halvleg, hvor jeg skyder, ja, hvor målmanden han tager den, basically. Lige siden der sagde jeg, okay, næste gang, at bolden røg ud af spil, så laver jeg de sidste 2 udskiftninger, jeg har. Det der, hvor vi har, ja, vi har et frispark her på grund af offside. Det er første gang, lige siden der, at bolden røg ud. Og det er fordi, så kan jeg ikke få lov til at lave de 2 udskiftninger her, så nu laver jeg dem bare, fordi ja, så har vi lavet dem. Men det var faktisk virkelig, virkelig træls, fordi en af de ting, jeg sagde, det var, at jeg ville sørge for at få lavet udskiftninger i god tid her. Men det nytter ikke noget, når bolden ikke kommer ud og spille. Ja, okay, jeg kunne selvfølgelig godt sparke den ud over, men hvorfor vil jeg gøre det, når jeg får bolden i en god position? Nu gør vi det anyways, og ja, så må vi se, om vi kan vi overhovedet nå det. Der er spillet 40 sekunder her, vi kan ikke nå det. Altså prøv at se, hvor hurtigt der bliver fløjtet af her. Wow, okay, hvad laver jeg? Okay, der blev der så fløjtet af. Wow. 0-0 blev det. Med 3 chancer. 3 chancer. Et af dem var et skud ud fra feltet, der røg forbi målet. Den anden var faktisk en okay chance. Den tredje var en okay chance også, men der allerede blev farligt. Så med andre ord, røv kedelig kamp. Altså, jeg ved ikke engang... Ja, Jeg er faktisk at sidde og lave en lille rant over det, men det er måske heller ikke det værd. Det er så det prisen, man betaler for at sætte den op på legendarisk, desværre, hvilket faktisk er virkelig, virkelig ærgerligt, fordi det, jeg synes, der var fedt at spille på legendarisk, det var, at jeg blev udfordret. Det var svært at kreere chancer, og Southampton spillede en okay kamp. Altså, I kan se, de havde boldbesiddelsen og kørte bolden meget godt rundt. Men hvad nytter det, når de ikke har nogen afslutninger? Jeg bliver ikke presset sådan på den måde, jeg bliver ikke udfordret på det punkt. Det er bare lidt svært for mig at skabe chancer, og det er ikke så komfortabelt at forsvare imod. Så selvfølgelig var det fedt nok, at vi rent faktisk skulle spille mod Southampton her og få en udfordring, efter jeg lige har nakket Spurs 2-0 uden problemer overhovedet. Men altså, hvis det skal være på kostning af det her, 3 highlights har jeg i hele kampen, og ja, det var faktisk pissekedeligt at spille. Det synes jeg er virkelig ærgerligt, så jeg håber virkelig, at det er noget, der kan blive bedre til fremover. Nu er det selvfølgelig også Southampton, og vores hold var heller ikke det bedste, så det er også derfor, jeg måske er svært ved at kreere chancer. Jeg håber, hvis vi prøver det her mod bare et lille smule bedre hold end Southampton, så kan det være, vi får lidt udfordring. Nu prøver vi at se det i hvert fald, men det var da et skridt i den rigtige retning i hvert fald. Vi fik lidt udfordring for en gang skyld, at det så var røvkødtet. Det var så, hvad det er, og også øvrigt virkelig ærgerligt, at spillerne, at jeg ikke kunne lave udskiftninger, hedder det, fordi at jeg ikke kunne få bolden ud af
spil overhovedet. Det var lidt ærgerligt. Sådan er det. Vi tager det et skridt ad gangen. Nu fik vi det prøvet, og det er selvfølgelig bare noget, der skal arbejdes videre på. Og med det, så slutter vi af med en lille teaser her. Vi har altså, som sagt, Arsenal i næste kamp her, hvor vi kan se her på tabellen, at City og Liverpool ligger lige nu på en del etter med 45 point. Arsenal og os ligger på en delt 3/4 plads, om man vil. På 43 point. Vi har begge spillet en kamp mindre. Det vil sige, ligegyldigt hvad, vinderne af den her kamp her kommer til at ligge nummer 1 efter runden. Så det kommer til at blive en sindssygt spændende kamp. Dog så bliver det først i næste episode, fordi som sagt, kun 2 kampe per episode. Men vi fik i hvert fald spillet et par kampe her, vandt en kamp mod Spurs komfortabelt, og fik for en gang skyld sat, hvad hedder det, sværhedsgraden op, noget som der er blevet efterspurgt nærmest siden sådan 4-5. episode allerede, i hvert fald deromkring, måske et par episoder længere hen. I hvert fald i noget tid er blevet efterspurgt, så jeg håber virkelig, at det var det, I vil have. Igen, kedelig kamp, og sådan der, det er ikke noget at gøre ved. Selvfølgelig skal den bare op, fordi jeg kan heller ikke bare gå og smadre alle modstandere 5-0 hele tiden, for det er heller ikke sjovt at sidde og se på, det skal selvfølgelig være lidt udfordring. Jeg tænker måske, vi prøver at spille legendarisk mod Arsenal i næste kamp her, og se, hvordan det kommer til at fungere. Igen, det er bare et forsøg værd, så må vi se på det, men det tager vi til den tid, i hvert fald for nu. Så var det altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Som sagt, altså latterligt tusind mange gange tak for jeres support på serien her på det seneste. Det er vildt nok, fordi sådan, der var en periode med Kongerne af Premier League, hvor jeg virkelig var sådan, wow, det får ikke særlig mange views længere, og det er ikke fordi, det helt så går op i views, men det er selvfølgelig ærgerligt, at man uploader noget og lægger tid i noget, hvor man sådan lidt, wow, jeg kunne bruge det her på at lave en anden video, som flere folk ville se. Men når jeg lige pludselig ser, at der er så mange, der efterspørger det, og hver gang videoen kommer op, så får den så mange likes og så mange kommentarer, og folk er bare sådan, ja, yeah, fedt og godt at se det, Kraus, og vi elsker dig og sådan der. Altså, så er det bare svært ikke at lave serien, fordi hold kæft, hvor er det dejligt og motiverende egentlig at få, så tusind tak for det. Virkelig, det betyder så utrolig meget, det skal I bare vide. Udover det, så vil jeg så gerne at sige endnu en gang tusind mange gange tak, fordi er de som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.